Den ser pisse ulækker ud. Jeg synes, det er vildt med dem her. Det er sådan nogen. Skal vi så se fingeren herinde? Ja. Nå, du tør ikke lade den stikke dig. Jeg vil gerne. Stemmer. Brutalt. Okay, jeg gør det. Jeg tror ikke, det er en lejer nede i den. Men nu lukker den, så du det? Hej Natasha, hvor er du henne? Jeg tog lige lighteren der. Gå hjem. Der er smæk på den der. Jeg tror lige, du satte fingrene ned i den tale. Prøv lige at gøre det igen. Ja, så skal du gå hjem. Prøv Nej, lige gå hjem. Jeg kan komme her alene op til Jeg sender til dig. Ja. Hvis jeg kan få et ordentligt billede. Du kan med den, ikke? Klip da din sjov. Send den. Men det er herovre, den du vil. Ja, det er der den.